Quintus Saml Selv-serien er kviste, der enkelt kan monteres af gør det selv manden. Serien omfatter forskellige flunke, tag- og vinduesdesigns. Systemet består af 5 elementer, nemlig inddækning, 2 flunke, et tag og et frontvindue. I denne film viser vi dig, hvordan kvisten monteres. Taget er allerede forberedt, og hvordan vi gjorde det, kan du se mere om i en anden film her på siden. Det første vi monterer er frontpulten. Den monteres i den nederste spærreudveksling. Inden vi opsætter de 2 flunke, fastgør vi pultfineret. Flunken monteres let i sporet på frontpulten. Inden vi fastskruer flunken, lodder vi den af. Det er sådan, man tilpasser kvisten til husets taghælder. Flunken fastgøres i denne side i det hjælpespær, vi før satte op. I den anden side fastgøres flunken i det eksisterende spær. Oven på de 2 flunke kan vi nu montere toppulten. Her fastgør vi så det medfølgende tætningsbånd på toppulten. Så skal vi i gang med at montere inddækningen, men inden forbereder vi til en undertagsrende, der skal lede vandet væk fra kvisten. Regnvandet skal ledes væk. Derfor monterer vi nu den medfølgende undervandskrave sammen med det eksisterende undertag. Undertagsranden, som vi forberedte til før, kan nu færdigmonteres. Isætning af undertagsranden færdiggøres ved, at det eksisterende undertag sammen med undervandskrave presses ned i rillen og fastgøres med de medfølgende clips. Undertaget er nu sikret mod indtrængende regnvand, så nu påbegynder vi montagen af inddækningen. Inddækningen afsluttes flot med pynteskinnerne. Så er det tid at få kvisten under tag. Afhængig af størrelsen på den kvist, du har valgt, kan det være en god idé at få 2 til 4 personer til at hjælpe med at bære taget. Kvisten er nu næsten færdig. Vi mangler bare at montere frontvinduet. For at lette monteringen fjerner vi først vinduerne fra rammen. Dernæst fastklipper vi ildmurbånd på toppen af rammen. Så løftes vinduet i. Vi løfter toppen af rammen ind i lysningen først. Nu justeres højden, så toppen af vinduesrammen flugter med rammen på flunken. Og så skrues vinduet fast. Så er det tid at sætte energivinduerne i igen.
Der tætnes med ildmurbånd rundt om vinduesrammen. Selve kvisten er nu færdig, og vi lægger teglene på igen. I det her tilfælde er teglene over kvisten for lange. Vi måler, hvor meget der skal skæres af. Afsæt målet på teglene og skær dem over med en vinkelsliber monteret med en diamantklinge. Ja, så er kvisten færdig. Færdig arbejde. Det var jo nemt.